Der siger vi, at rækkefølgen blev som kataloget fra, med katalog nummer 4 før katalog nummer 5. På fløjen her har vi AC Sakia Taka af Ingvar, og det er et hoppeføl af særdeles god type, et meget ædelt føl med et udtryksfuldt hoved og velansat hals og hele taget harmonisk i sine kropsrammer. Der er gode vinkler i led, når man når til fundamentet, og et passende ført fundament. Bevægelsen er god i skridt, med et godt undergreb, og ret god i trav, og en god balance i galop. Hun har fået karaktererne 9 i type, 8 for rammer, 8 for fundament, 8 for bevægelse, og slutter på 9 i helhed. Hold da. Tillykke med det. Så følger katalog nummer 5, Hesteklæver Mercedes. Et føl af god type, ret harmonisk, dog er den sådan lidt kraftig i sit halsparti. Det kommer til at bryde harmonien en smule. Passende ført fundament, og den er knap tør nok i kodeleden. Her der er det et problem med bevægelsen, skridt og travbevægelsen. Den er ikke rengående bag, og hvis I ser efter, så har den en smule hævelse i kodeledet i det højre bagben. Og det gør, at den er uren gående. Men det er sandsynligvis bare skaden. I sagde også noget om, den var kommet til skade undervejs. Ja. Og det smitter selvfølgelig af på bevægelseskarakteren. Karakteren er 8 for type, 7 for rammer, 7 for fundament og 6 for bevægelseskarakteren. Og slutter på 7 i helhed. Tillykke. Vi kan tage hængstefølget herhen, og det er katalog nummer 6, Klintlys McCoy. Hvis du trækker ham lidt frem herovre, så vi kan se. Om ham skriver vi, at det er også et føl af god type, typisk hoved, og så her lidt kraftig i hals, ret harmonisk i sine rammer, passende ført fundament, lidt fransk forestilling og lidt rette i sine forlemmer. Bevægelsen er ret god i skridt og i trav, og man kunne ønske sig lidt mere undergreb i bevægelsesmønstret. Man har fået karaktererne 8 for type, 7 for rammer, 7 for fundament og 7 for bevægelse, og slutter på 7 i helhed. Tillykke med det. Skal vi sige noget om fælles? Skal vi sige noget om fælles?